for differentialkoefficienten for x i tredje. Her har vi så plottet på grafen f af x lige med x i tredje. Det vi så kan se på grafen, det er to punkter og en linje, der går igennem, og sådan en kaldes for en sekant. Det vi så ser her, det er formen for hældningskoefficienten af en lineær linje, og den er så y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Vi har så derfor også valgt at navngive vores punkter på grafen her, og den første, den hedder så x0, og den anden hedder så x0 plus h. Og grunden til, at den så hedder plus h, det er fordi afstanden fra den første til den anden hedder h. Hvis vi kigger i forhold til vores y-akse, så har vi kaldt den for f af x0 og f af x0 plus h, som vi så kan se her. Og da x0 går ud med x0, får vi så en fællesnævner, der hedder h. Derefter har vi så sat vores punkter ind i den her funktion her, som er funktionen for en differentiel koefficient. Det næste vi så har gjort, det er, at de punkter vi har her, har vi sat ind i funktionen for oven, altså den der hedder f af x lige med x i tredje, så de bliver opløftet i 3, som I så kan se her. Det her, det ligner så meget en kvadratsætning, men det er det ikke, og derfor kan vi ikke løse den udenbart som en kvadratsætning, så vi har valgt at dele den op, som I kan se her. Så vi har en kvadratsætning her. Og for at løse den her kvadratsætning, er reglen jo det første led plus det andet led plus det dobbelte produkt. Og vi ser så her det første led, det andet led og det dobbelte produkt. Det næste vi så har gjort, det er, at da det er en gangparentes, så har vi ganget hver led her med hver led ind i den næste parentes. Så har vi taget x0 og ganget med x0 i anden, så har vi fået x0 i tredje, så har vi taget x0 og ganget den med h i anden, så har vi fået x0 h i anden, så har vi taget x0 og ganget den med 2hx0, og så har vi fået 2hx0 i anden, og så har vi gjort det samme med h, så vi har taget h og ganget den med x0 i anden, så har vi fået hx0 i anden, og vi har taget h og ganget den med h i anden, så vi har fået h i tredje, og h og ganget den med 2hx0, så vi har fået 2h opløftet i 2, x0. Og vi må selvfølgelig ikke glemme vores led her, det har vi fået med hernede. x0 i tredje går ud med minus x0 i tredje, og så har vi x0 h i anden, som bliver lagt sammen med plus 2h i anden x0. Og det samme sker for 2hx0 i anden plus hx0 i anden. Så vi får det hernede 3hx0 i anden plus h i tredje plus h i anden x0. Så dividerer vi med h, eller så deler vi med h, så h går ud med h her, og h går ud med det ene h heroppe, og så går h ud med det ene h herud. Da h tilnærmer sig 0, kan vi sætte 0 ind på alle h's pladser, som I så kan se her. Og alt det her, det er så lige med 0, så vores resultat bliver det her, at f-mærke af x er 0 lige med 3x0 i anden.